Okay folks, det her er effektivt en guide til hvordan du jailbreaker iPhone, en hvilken som helst iPhone eller iPod Touch på 3.1.3. Den her guide dækker ikke så meget over jailbreaking sig selv. Jailbreaking sig selv er pisse nemt. Du downloader Spirit Jailbreak, det gør du herindefra. Så lige gå under spiritjailbreak.com. Så går du simpelthen herned, og så kan du downloade Windows. Det program, det starter så op. Og der skal du bare have din iPhone connected, og så går den over og laver et lille exploit på din iPhone, hvor den går i dens gendannelsestilstand i brøkdel sekund, og så er du jailbreaket. Det tager ingen tid, og rigtig, rigtig nice. Bare lige for en hurtig, lige for at hvis du nu skulle sidde med den fejl, som jeg også fik, da jeg brugte den på en af mine kammeraters iPhone. Hvis du får problemer med, at den giver en fejl, højreklik på den, vælg egenskaber, kompatibilitet og vælg den som Windows 95 eller 98. Og så bare køn som administrator. Det vil fikse det. Godt. Det var ikke så meget om, hvordan du jailbreaker i sig selv. Selv jailbreaking er rigtig nemt, det skulle se, det tog ingen tid. Det her det er mere om, hvor vigtigt det er. Hvis du sidder med en iPod Touch 3. generations eller en iPhone 3GS, så er det så vigtigt, at du gemmer dine SH-filer. Det er Apple, der har gjort. Den her, den har et nummer. Det nummer er forskelligt for alle iPhones. Det nummer er så, bliver så lavet om til en lille fil, som så gør, at jeg kan restore til en firmware. Det vil så sige, hvis jeg har 3.1.2, så spørger den først iTunes, hey, må jeg få filen, så jeg kan lade den opdatere? Og så vil den så simpelthen sige nu, fordi 3.1.2 ikke længere bliver signeret, siger den, nej, det kan du ikke. Og så kan jeg ikke gøre det. Det vi effektivt vil gøre her er, at vi gemmer den. Vi vælger simpelt at gemme vores SHSH-fil. Og ja, så har vi skam. Kan vi altid jailbreak forever. Det er rigtig, rigtig simpelt, og det er virkelig, virkelig nemt. Og det er virkelig noget, du skal virkelig til at tænke, åh, fuck, hvorfor gjorde jeg ikke det, hvis du ikke går hen og gør det nu. Især for det, at det er ret nice med et untethered jailbreak. Først og fremmest går den på The Firmware Umbrella, der blogspot.com. Du kan finde det ved at søge Firmware Umbrella på hvad det hedder, Google. Så får du det samme. Så får du den her hjemmeside. Lidt scrollet ned, så kommer du ind på Umbrella Tiny TSS iPad Support. De har et nyere program her, men jeg er ikke helt sikker på, om det hvordan det virker. Jeg har ikke prøvet det selv endnu, fordi de har 64-bit, og det virker desværre ikke med 64-bit, det nye program, som der står. Klik på download-linket herover, så kommer vi ind på Mediafire, hvor vi kan downloade programmet. Vi åbner så simpelt. Minimerer vi lige. Flyver vi den der map over, så der bliver dejligt plads. Hey, screenshot fra Modern Warfare. Anyway, nu er det snart færdig med at download. Godt. Nu har vi så vores umbrella. Den gemmer vi. Gemmer jeg lige. Den skal udpakkes. Meget vigtigt. Trækker vi det bare over i mappen. Sådan der. Nu er den udpakket. Det vi gør, vi dobbeltklikker her. Så åbner jeg, i det tilfælde har jeg 64 bit, så jeg åbner umbrella 64. Og jeg har ikke Java installeret. Nice. Nå, okay, du kan bare trykke på JAR-filen. Det du så gør, du vælger, hvis nu du har en iPhone 3GS for eksempel, så kan du ikke vælge de her gamle længere. De, medmindre du har gemt dem hos Cydia for eksempel, eller lignende, så kan du aldrig nogensinde få den key igen. Da jeg har en 3GS, og jeg gerne vil gemme min 3.1.3-fil, så vælger jeg den. Og her, der kan du så vælge, om du vil have den for Apple eller for Zarek, for Cydia. Jeg vil sige, at det allerklogeste vil være for Cydia. Det der er med Cydias, det er, at den går igennem Apples, gemmer den på Cydia og giver dig den. Det vil sige, at du både har den selv, og du har den på Cydia. Så det er dobbelt sikkerhed, og det er så smart. Det vil jeg virkelig anbefale at gøre. Godt. Det næste er at få fat i din EC-ID. Det kan være lidt tricky. Du kan enten gøre det ved at hente et program, der hedder Forecast fra I Hate Snow,
hedder han. Eller du kan gå ind under Windows, Windows Device Manager, eller vil du kalde det, jeg foretrækker lige at vise det fra I Hate Snow-fyren, fordi at det er virkelig så meget nemmere. Søg efter I Hate Snow, IH8SN0W. Så kommer du ind på den her, ihatesnow.com. Her downloader du simpelthen, den hedder Forecast, Download, og Select Windows. Selvfølgelig, hvis du har Mac, så tager du Mac. Du har modtaget coins på din bankkonto. Fail. Så downloader vi Forecast. Og partyprogram. Wow, det er dejligt. Godt, nu har vi det liggende. Nu skal vi så have vores ECHD-fil. Nu er det nok op, hvorfor jeg har et webcam, der står på min iPhone. Det er, fordi jeg skal vise noget. Nu skal du ind i i recovery mode på din iPhone. Eller iPhone 3GS. 3G. Det du gør. Altså gør nok nu, min nok ikke helt beregnet der. Jeg har 4,0 på den her iPhone her. Du kan se, jeg har den her for eksempel, den her funktion med at kunne tage to programmer. Lægge den over hinanden. Og lave en mappe. Kalder vi musik, det er fint nok. Og det der, og så også den der med backgrounding, det er faktisk ret praktisk. Så når du går ind i settings, så er du præcis det sted, hvor du var før og sådan noget. Anyway, det du vil gøre for at komme i restore mode. Først holder du din slukknap ned. Og slukker du den. Ja. Jeg tager sådan tidligere sluk. Sådan der. Og nu gør du det, at du holder din home-knap hernede, imens du sætter den i computeren. I mit tilfælde sætter den bare i mit dock. Du holder den stadig nede. Du skal ikke trykke på tændknappen. Den tænder sig selv. Og nu kommer den med set til iTunes. Det er fint, når du er der, så er det restore mode. Nu går du ind i computeren igen og åbner Forecast. Nu popper iTunes op. Med at den har fundet en iTunes, eller en iPhone gendannelse. Don't worry. Tryk run. Og ja, jeg lader den bare gøre det. Nå, hvis programmet ikke lige virker for dig, så er der en anden mulighed, du kan bruge. Du går under kontrolpanelet. I Windows 7 er det Device Manager, eller enhedsorientering hedder det nok. Herunder, der finder du universal serial bus, Apple Mobile Device USB driver. Højreklik, egenskaber, detaljer. Og så herunder, der går du nedad, og længere nedad. Her, into the driver instance path. Du kan lede lidt, det tager et få forsøg. Herunder, der står dit ACID. Det nummer der, skal du huske. Vi kan have den her åben samtidig med, så skriver vi det af. 000 30 CDA 04 A3 CE. Godt. Det vil simpelthen gøre nu, vi trykker submit. Og nu ser nu den fryser den lidt. Og så lige om lidt, der får vi min SOSO saved. Nu er den både hos Zurich, altså tidligere, og jeg har den på min egen computer, så jeg vil for altid kunne jailbreak, eller komme restore til 3.3, og dermed kan jeg altid jailbreak nu. Så det er rigtig, rigtig nice, især hvis du egentlig har den nyere iPhone. Jeg er så heldig, den her fik jeg en uge inden den nye model udkom, den nyere, der har den fixen, som ikke kan jailbreakes permanent længere. Den her kan jailbreakes permanent for altid, den kan aldrig nogensinde fixes, så det er rimelig nice. Nu vil du så gerne selvfølgelig ud af restore mode igen, for når du bruger for det her, så holder du bare begge knapper ind i et par sekunder. Så slukker din iPhone, og så kan du så simpelthen bare sætte den i, hvis du vil tænde den, eller bare tænde den. Tak fordi du så med, jeg håber du har nyt, du har synes om det, og husk for guds skyld at gemme den SOSO key. Det er så vigtigt. Thank you.